skal jeg tage sus med doktor. Ja. Skal jeg finde mig i den lille mand? Det er ikke min nabo julemand. Jo, du, nu skal jeg lige se at komme væk herfra. Det er vist ikke. Det er jo fru Scrooge. Lad mig komme væk fra fru Scrooge. Den går vist ikke, den her. Jeg kommer efter dig. Ja, det ved jeg da godt, for jeg ryster. Du skal se angsten, sved du. Ja, jeg kommer efter dig. Kommer er det krammer, sådan en? Kommer og kysser på dig. Åh, nej, nu bliver det sgu for. Nu bliver det. Skal vi tage den, skal vi lade op den her. Hvor er unge mand? Goddag. Til dig også. Ja, i lige måde. En vaniljestang til min risengrød, En vanilje. Her er termon vaniljestang. Og så susen har vi en vaniljestang til min ris og lemon. Vi ser det her. Nej, det er ikke der. Herinde er det. Nej, der er ikke flere, fru. Der er helt derinde. Jo, men tanken. Og der ligger nogen helt inde bag her. Sådan. Vanilje. Sådan hjemme. To. Der er ikke flere. Der er ikke flere. Ikke mere vanilje. Skal vi have en lille vaniljesukker ting her? Nej, det skal vi ikke. Så er det bare fakta, man handler i, tror jeg. Det ved jeg ikke. Så går det. Jeg står jo oppe og betaler med en julemand her. Der skulle... julemand, gå lige derhen, der står en lille der skulle den tæller. Næste julemand have. Hende. Sådan. Så må man jo op og betale med nogle julepenge her, hvis den unge dame ellers kan få lettet rumpetten der. Hun er vist ikke så hurtigt lige der. Jeg tror, det er en nybegynder, der sidder i kassen. Nej, se hvor sød og smilende den unge dame er. Det var dog en meget nuttet kassedame, de har der. Det må jeg sige. Nuttet med ende på. Lige et øjeblik, ja. Kan lige have hen og lignende. Så finder jeg lige nogle penge frem her i mit lille røde julemandspunkt. Sig mig lige en gang. Nu går det da helt galt for mig. Og sådan blev det. Nu er jeg da i krise. Tak, Susan. Jeg er faktisk lige i alvorlig krise her. Har de ikke et dankort, min ven? Jo, men der var den. Jeg ved, dankort, hvad det er for noget. Julekort kender jeg, men kender ikke dankort. Ja. Nej! Der blev skiftet ud! Det var meget dårlig timing. Kunne de ikke lige have ventet til julemanden havde været der måske, var unge dame? Og gør hun den glæde? Men nej. Jeg ved ikke, om man venter længe her i faktoren. Nu er det snart os. Nu er det snart mig. Og så skifter de kassedame lige, når julemanden kommer. Ja. Sådan der. Så er vi at være der. Vi skal lige have en ung mand til at købe lidt. Yoghurt og diverse. Det er så super tid her i Fakta, hva? Jeg har jo slet ikke tid til det her. Jeg skal ud med alt muligt mærkeligt. Pakker og gaver. Julepenge. Dejlige penge for julemanden, simpelthen. Det har vi ikke prøvet før, de her unge dame, vel? Nej. Kommer julemanden og handler i Fakta her. Og så har jeg spillet på den her maskine, jeg skal se, om jeg kan vinde nogle penge. Ja! Nok kan vinde! Ja, jeg er meget gerne. Tak skal I have. Sådan der. Nød med pengene i posen der.
Og tak skal de have, unge damer. En rigtig god jul til dem. Og så får vi herover. Ja, men så vil jeg bare sige tak for denne gang, og rigtig god jul til alle.